Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Green Comfort. Her er vi fat i en super god støvle, lavet i lidt forskelligt skind. Der er sort skind, oleret skind her, og der er lidt sølvskind rundt om, giver en rigtig, rigtig god kombination. Der er grønne stikninger nogle steder, og grå stikninger andre steder, så der er lidt spræld på den her. Snører hele vejen op, og så er der lynlås på indersiden, så den er nem at komme i. Og så er den jo nem at indstille, om man har en bred fod eller en smal fod. Generelt så rummer Green Comfort rigtig, rigtig godt, så den er god bred, den er god høj. Så hvis man har nogle problemer med sine fødder, så sidder den her altså rigtig godt og har pladsen. Der er også blødt skinfor indvendigt, og så er der en skindæksål indeni. Man kan fjerne den, hvis man har en specielt lavet sål, der ikke er plads til, så vil der være plads i den her støvle. Ellers så har Green Comfort den her lækre Energy Sole, som er en skumsål, der giver efter på foden og stødabsorberende. Når man tager støvlen af igen, så rejser sålen sig igen, så det er ikke sådan, at man lige træder flade. Støvlen her har gummisåler nedunder, så den er blød og fleksibel at have på. Husk lige, at støvlen er lidt til den store side. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.